Denne uge i Bruxelles startede eksplosivt, da det blev afsløret, at Facebook er blevet snydt af firmaet Cambridge Analytics, som har misbrugt data på 50 millioner Facebook-brugere i forbindelse med Brexit og Donald Trumps præsidentvalg. Over hele Europa og også i Europaparlamentet har sagen været diskuteret. Og medierne har endelig fået øjnene op for det misbrug, som nogle af os har advaret om fandt sted i forbindelse med de vigtige afstemninger. Her deltager jeg i Europa i flammer, men også i radioens P1 bliver det til et interview om sagen. Det er nu lokale provider, altså distributører, men de også har et redaktionelt ansvar. Ugen bød også på et forudsigeligt nederlag for det såkaldte e-kort. Jeg har været rapportør på forslaget fra kommissionen, og det har været op ad bakke hele vejen. Især med en utrolig negativ venstrefløj, der har været lodret imod fra starten. De har sågar ikke præsteret et eneste forbedringsforslag. And of course I had hoped that this was going to be yet another celebration. Mere behageligt var det at få besøg af et venstre-ikon, nemlig den tidligere formand og statsminister Anders Fogh Rasmussen. Her viser jeg få et par eksempler fra min Wall of Shame, som altid kalder på grinet. Fogh har sagt ja til at hjælpe ALDE, det europæiske liberale parti, med et nyt EU-program. Og da jeg også er involveret i det arbejde, gav det god mening at udveksle synspunkter og erfaringer om de øvrige aktører i det spil. Lindners synspunkt var, at de var slet ikke, efter at have været ude af Bundestag og så pludselig kom ind igen, var de slet ikke modne til at kunne tage regeringsansvar. Ja, det er spændende måneder for alle os liberale. Macron i Frankrig skal vælge side i Europa. Topposterne i rådet, kommissionen og i parlamentet skal fordeles for den næste periode. Og hvor står Venstre og ALDE i hele det spil? Fogh, ja, han er selvfølgelig en dreven spiller, og hans input er derfor utrolig værdifuldt. Og så fik jeg også i øvrigt et par fif til mit eget arbejde med Venstres nye EU-program. Det arbejde fortsætter nemlig over foråret og sommeren, før det endelige udkast skal afleveres til efteråret. Meget mere om det i Lykkegaard TV hen ad vejen. Vi ses i næste uge.